Nu siger jeg velkommen til dig, Michael Bæk Simonsen. Okay, mange tak. Du har simpelthen taget hele vejen herned for at komme med i radioen her. Det er dejligt. Du... Vil du nu være ærlig, Michael, eller hvad vil du sige til det? Vi er jo på sommerferie. Så en kombineret sommerferie og forretningsrejse, fordi at jeg har også brugt tiden på at besøge nogle leverandører hernede. Så det er sådan en kombination. Du er gelateri, som det hedder på italiensk, ismester på dansk. Ja. Hvor mange er der af den slags i Danmark? Men det er jo ikke noget, man hører om sådan. Nej, men jeg tror, jeg var på hold 2, og siden har det været et hold, og der er cirka 6-7-8 stykker på hver hold. Så, og der er kun 1%, der går videre? Nej, de fleste består. Mm. Hvornår, Michael, startede du det her liv til at blive gelateri uddannelsen? Jamen, jeg fik min første ismaskine for mange år siden, måske 10 år siden eller sådan noget. Jeg har altid godt kunne lide at arbejde i køkken og lave sov, som før han snakkede om før. Men også med is. Ja, og, okay. og så her for nogle år siden, så overtog jeg den webshop, der hedder gelateria.dk, som sælger ismaskiner. Og så tog min interesse for is utrolig meget fart. Fordi det er, når først man kommer ind i den der isverden, så er der utrolig meget, så er det virkelig spændende. Og fandt jeg ud af, at den her uddannelse omkring at blive ismester var i Danmark. Og den er over på ZBC i Ringsted, altså det er faktisk en overbygning på konditoruddannelsen. Og så tog jeg kontakt til skolen og få hørt mig, om ikke jeg kunne komme med, selvom jeg ikke er konditor. Og så sagde de så, at det kunne jeg godt, fordi de kunne godt høre, at jeg vidste noget om is allerede inden jeg kom der. Men jeg må også finde ud af eller erkende, at efter jeg så er startet på uddannelsen, så sagde de så, at det kunne jeg godt, fordi de kunne godt høre, at jeg vidste noget om is allerede inden jeg kom der. Men jeg må også finde ud af eller erkende, at efter jeg så er startet på uddannelsen, så var min viden omkring is meget, meget minimal. Mm. Men Michael, må jeg bare lige spørge lige kort, Michael, hvad er din egen baggrund? Altså inden for job, erhverv? Nå, men jeg har altid arbejdet med selv. Okay. Selv. Du har simpelthen en uddannelse, der hedder kan godt. Jeg synes lige, vi skulle udefløjen, hvad Michael for lige at... Men du siger, at du vidste ikke ret meget om is, fandt du ud af, da du gik i gang med uddannelsen. Hvad er det, du ikke vidste? Jamen, det man egentlig lærer på uddannelsen, det er jo at lave sin egen is. Altså, lave en opskrift på en is. Mm. Altså, tidligere kunne jeg godt lave is, og jeg kunne også godt eksperimentere med at ændre og følge en opskrift, det kunne du også. Ja. Men du laver den selv helt fra bunden, altså. Jeg ændrer også lidt på den og sådan ting. Men det var jo minimalt af, hvad jeg kan nu, kan man sige. Fordi nu har jeg jo lært at lave en opskrift. Og det er jo en is, hvis man skal lave en is fra bunden af, så er det jo noget, man beregner. Altså, jeg tror, at det var, jeg ved ikke lige, hvad jeg forestillede mig, men det vigtigste værktøj, når man laver en isopskrift, det er faktisk en regnmaskine. Og jeg vil sige fløde. Eller de smagsvarianter, der skal i. Men det er altså de rigtige, fornemmelse for, hvor meget skal der i det ene, hvor meget skal der i det andet? Eller hvordan er det, Michael? Ja. Og basalt set, så består en flødeis, eller en italiensk gelato, den består jo af mælk og fløde og sukker. Det er de basale ting for at lave. Det er det, vi kalder en base. Jeg vil også sige, at det er næsten lige før, det er nok til mig. Og så bagefter, så man har lavet sin base, så kommer man jo den smag i, som man gerne vil have. Og der kan man jo så begynde at eksperimentere med mange forskellige, med at blande forskellige smage og lave jordbær med lakrids. For eksempel, så synes jeg, noget, der er helt perfekt, det er karamel, hvor man kommer lidt salt i. Fordi så får man den der bløde, søde karamelsmag, og så en fin afslutning med salt. Det er jo et spørgsmål om, at man skal tænde de der sanser, som vi har i munden, omkring de der grundsmage, som vi har. Og kan man det, så får man en fantastisk is. Så det er finesserne med andre ord, man går op i, og finder ud af, hvordan det skal være. Og når man så laver en is, godt nok kan man beregne den på sin regnmaskine. Og det, man egentlig beregner, når man laver opskriften, det er, således at man er sikker på, at når isen den kommer ud, så har den rigtige konsistens og den rigtige, rigtige indhold af fløde og proteiner og sådan nogle ting. Det kan man beregne sig til, men man kan selvfølgelig ikke beregne sig til smagen. Der er du simpelthen nødt til at... Og så starter man jo med at give den en noget, det her, det tror jeg på, og så kommer man det i, og så laver man en portion, og så smager man. Og så derfra, så finjusterer man. Men man er sikker på, at konsistensen og fedtprocenten holder. Det kan man beregne. Mm. Hvad er det vildeste, du har lavet, altså når du sådan selv har arbejdet eller udviklet noget? Altså,
lavet noget opskrift på noget? Nej, men det er ikke, hvad skal man sige, jeg har ikke lavet noget sådan noget specielt. Altså, ja, den, jeg har nok været mest tilfreds med, det har nok været den der karamel med salt, som jeg lavede faktisk til min eksamen. Jeg synes, den var rigtig god. Sensor, han synes ikke, den var så god. Men, hvad var der galt? Men han synes, det var for meget salt i. Det er jo smag og behag. Ja, nemlig. Ja. Apropos eksamen og det, så ved jeg ikke, Florian, skal vi snuppe et stykke musik? Og så kunne jeg godt tænke mig, Michael, efter musikken og høre lidt om uddannelsen. Hvordan man ligesom gennemgår den, hvad man lærer. Ja, det tager vi. Ja, lad os dejligt. Tage noget ice cream, simpelthen. All right. Se, nu skal jeg lige tilbage her på... Ja, det var jeg nemlig. Der var du det meget hurtigt. Her. Ja, det har jeg jo... Det, dengang jeg lavede P3, der har jeg faktisk præsteret at glemme en radioavis. Glemme en radioavis? Ja, glemte jeg simpelthen radioavisen. Jeg var så optaget af den der sang, der spillede. Nå, fuck, man, klokken over. Nå. Og her var vi optaget i, og det synes jeg godt, du kan sige, fordi det var vi i tidligere, serveringen til vores gæst. Og nu kommer den næste. Nej, så kan Michael... Du har lige... Michael, kan lige snakke lidt, ikke? Ja, det kan vi da. Vi har Michael i studiet. Også som du blev kaldt, Michael, da du skrev ind. Var så stod skrevet ind til sommershow direktør. Bæk Simonsen. Ja, det er noget, som blev flående nødt at kalde mig. det fik du også i radioen, ja. Det kan vi godt at sige. Der var direktør Bæk Simonsen fra Børkop og også med i dag. Ja. Blev du sagt flere gange. Det var mere, så det ikke virkede som korrupte bondkammerater. Nå, jo. Men det synes jeg bare var hyggeligt dengang. Og Michael, du var sød til også at skrive ind. Og i dag er du der. Er du her i din, i form af din titel som... Gilateri. Ej, hvor er det godt udtalt. Ja, nå, det er super. Tak. Du er virkelig dygtig, Robin. Altså. Tak skal I have. Du kan gå videre. Jeg kan gå videre. Og apropos det der med at gå videre, så er der jo noget med den der uddannelse, Michael, som jeg var nysgerrig på. Du startede på det her sted i Ringsted, og hvor lang er sådan en uddannelse? Jamen, den er ikke så lang. Den går, jo, den går 3 måneder, hvor man er på skolen i 3-4 dage hver måned. Ja. Og der får man selvfølgelig en undervisning af en meget kompetent lærer, som hedder Carsten Kaj. Han er for øvrigt coach på det danske konditorlandshold. Og så der arbejder man med forskellige ting derpå, når man er der. Og så skal man selvfølgelig hjem og arbejde videre, inden man kommer igen til en måned efter, ikke også? Så man skal måske altså forestille sig, at det ligesom, altså, I stod i et stort køkken og også fik lov at lave is, eller hvad? Nå, jamen det gør jeg hver gang. Altså, okay. Vi lavede rigtig meget is. Altså, i starten, vi lavede bunker is. Altså, det var spist meget is. Og det var, hvor mange kilo har det kostet dig? Altså, på plussiden? Han har også gået i motionscenteret, Florian, det ved man jo ikke. Så ja, det var fint. Du tog ikke, det gik ikke for meget på kroppen? Nej. Nå, det var godt. Men rent faktisk så er uddannelsen, den kommer fra Italien. Altså der findes jo italienske gelateris. Og det har man så taget op på konditorskolen i Ringsted, så det vil vi gerne bringe til Danmark, fordi vi skal have mere fokus på at lave is i Danmark og lave god is i Danmark. Så det er jo derfor, de har taget det op. Men nu var jeg så lige den anden dag sammen med min italienske leverandør af professionelle ismaskiner, det hedder Icetech, og der siger ham eksportchefen derinde, så siger han så, jamen, den uddannelse, som du har, det er jo helt fantastisk. Italien, der findes der selvfølgelig gelateris, men de er ikke, der er ikke rigtig mange, siger han så, altså, der findes måske. Hvis jeg siger, der er 100 iskiosker, så er der måske, eller isbutikker, så er der måske en eller to, der er uddannet til at stå i dem, til at lave isen. Så du er virkelig... Er det noget med, at vi skal ud og finde et sted til dig, og du kan bo med din familie? Jamen, jeg kunne godt tænke mig at følge hernede. Jamen, be our guest, simpelthen. Men altså, Michael, jeg tænker sådan lidt, da du så var færdig som gelateri, gik du så i gang med det samme med at starte firmaet? Nej, jeg havde jo min butik, hvor jeg sælger ismaskiner fra, så det har jeg egentlig ikke lavet om på. Okay, så det andet har været sådan ekstra? Ja, grunden til egentlig to uddannelsen, det var fordi, at jeg gerne ville sælge de professionelle ismaskiner. Mm. Og når jeg så skulle snakke med nogen, som havde en isbutik, så havde jeg med den uddannelse, den baggrund, jeg så fik, så havde jeg bedre mulighed for at snakke med dem om, hvordan man laver en god is. Fordi det er jo vigtigt, når man nu er sælge en ismaskine, om, at man ikke bare kan sige, om du skal trykke på den grønne knap. Der er jo mange ting, der sker, inden man trykker på den grønne knap. Og hvis man kan diskutere de der ting, eller snakke med ham, der laver isen, om de der specifikke ting, så får han jo også mere tillid til at købe ismaskinen hos mig. Nu skal det ikke være nogen hemmelighed, jeg har smagt noget af den is, du har lavet. Og noget, det første, du lavede til mig, det var en frøken Jensen-opskrift.
ja, af Frøken Jensens kogebog, det var en vaniljeis, og det er jo stort set den eneste, altså jeg elsker vaniljeis, og det gør den lille også, min datter, ikke? Hun var været 2 år på det tidspunkt, ja, og det var bare mere, det kunne hun sige nemlig. Ja. Og siden har jeg egentlig ikke handlet specielt meget is rundt omkring, på, fordi jeg synes, det bliver sådan lidt et eller andet. Ja. Det, hvad er det, der er så... Altså, ja. Den opskrift, som jeg serverer, den is, som jeg har lavet til dig den aften, det var jo... Ja, det var Frøken Jensen. Det var Frøken Jensen, det siger fra... Hun mor kunne. Ja, altså rent faktisk så var det fra en kogebog, som jeg havde fundet i min mors gemmer fra 1931. Den opskrift, jeg brugte. Hemmeligheden bag den opskrift, eller... Bag den is, som jeg lavede den dag, det var jo, det er jo de friske råvarer. At man bruger den rigtige mælk, den rigtige fløde, ikke også? Det vanilje, som smager rigtigt. Det, og gør man det, så får man altså en god is. Og det er den is, der er skyld i, jeg ikke har en ismaskine i dag, for det havde, ja, så havde jeg vejet 200 kilo i løbet af 14 dage. Det var gået fuldstændig ud. Det, så, ja, sådan noget, så løber det af sporet, så ryger jeg ud af en tangent. Det går så, slet ikke. Så er du nødt til, Florian, at hvad skal vi sige, begrænse det til, når du skal møde Michael, og Michael, ja, ja, du laver is til Florian? Men det er det med kvaliteten på is, for så kommer jeg ud og får noget. For eksempel, altså jeg har jo altid synes, at hernede i Italien, og alle siger italiensk is og sådan, men ikke ubetinget. Nej, der er stor forskel på is. Også den is, og hvad er den forskel? Jamen, forskellen er jo, at der er 2 måder at lave is på. Enten så laver man isen fra bunden af, hvor man laver den på mælk og fløde sukker, som jeg sagde før, eller også så laver man den på det, man kalder en ismix. Og det vil sige, at de professionelle, hvad skal man sige, iskioskerne hernede, de har jo ikke, hvad skal man sige, sjælen med i deres is. De går mere op i at tjene nogle penge. Og så køber man en ismix, som er færdigproduceret, og det er typisk noget pulver. Og så kommer man mælk eller vand på, og så har man sin base. Og så kommer man en smagsmix i bagefter, om det er så jordbær eller fersken eller hvad det nu er. Og så kan man lynhurtigt lave en is, som smager godt, og som egentlig også opfylder de der kriterier, der er til konsistens og til fedtindhold osv. Mm. Fordi det ligger i den basepulver, som man får fra leverandøren. Men det er jo bare en hurtig måde at lave is på. Og det er jo ikke spørgsmål, der har man jo ikke de rigtige råvarer, bortset fra, at man har en rigtig mælk. Mm. Så de is, de smager egentlig godt, og det er den is, som de fleste synes er virkelig rigtig god. Når man går hernede på strøget hernede i Jesolo og smager is, jamen så er det typisk en ismix, der den er lavet, altså isen er lavet på en mix. Så har jeg også prøvet en anden ting, og det er jo Agilda hedder den. Agilda, den som hedder Fresco i Danmark. Ja. Hvor min datter, hun kunne ikke spise hele sin is. Og så lagde vi den bare på et stykke papir der, og så gik vi jo i vandet nede i stranden. Da vi kom op igen, lå den der stadig. Altså i min barndom, der smeltede is jo. Ja, men det er fordi... Det gjorde den ikke. Den var bare stadig... Den havde ændret temperatur, men den havde sin form. Ja. Og køber man en cartador og lægger den i vasken, og så, hen over natten, så står den der stadigvæk dagen efter. Det er rigtigt. Og det er fordi, at der er en stabilisator i isen, som når man laver... Konsumis, det er jo igen en anden afart af den is. Altså, Aldida og Frisco, det er jo en konsumis, der er lavet på store fabrikker. Og der laver man jo en opskrift, og man skal håndtere isen over meget lang tid, altså både opbevaret, den skal bringes ud til forhandlere og så videre. Så der skal man jo have med nogle andre ting, man skal sikre sig, inden når man laver en is, som bare skal sælges hen over disken fra dag til dag. Så der laver firmaer som for eksempel Danisco, de laver jo en stabilisator til Fresco, som man kommer i isen. Og dermed der sikrer de sig, at konsistensen på isen den er rigtig. At den har en varm smag, at den er til at bide i, at den ikke er hård, når den kommer op af fryser og sådan nogle ting. Du kan godt høre det, du sidder og siger, at isen skal have en varm smag. Ja, jamen, det skal den. En is skal være, varm, når man får den ind i munden. Mm. Det må ikke være kold. Men Michael, jeg kommer til at tænke, hvor ser du så en tendens til, at danskerne også bliver mere nysgerrig på at smage den form for is, altså mere kvalitetsbevidste inden for is? Ja, der er meget fokus på god is i Danmark lige nu. Altså, der er jo meget efterspørgsel på kvalitetsis. Det kan også se, for eksempel i København, de iskioskerne, de popper jo op. Men der vil ikke være sagt, at de alle sammen laver god is. Men der er mere, altså en tendens til, man siger, så man måske hellere give en lille smule mere, og så have en rigtig god vaffelis, eller hvad det nu er, man er ude for. Helt klart. Både fra forbrugernes side, og også fra, hvad skal man sige, dem, der laver isen. Mm.
Du skal have tusind tak, fordi du kiggede forbi, Michael. Det er Simonsen. Delateri.dk, ja, godt, det er den side, det, hvor du... Delateria. Undskyld. Ja, nu bliver jeg jo bare... Det var fordi, Florian, jeg vil huske, jeg vil lige vil sige, det havde vi ikke snakket om, jeg vil nemlig sige, at Michael lige skulle sige sin website, så vi fik den med. Vi kan godt sige den på rigtig dansk. Gelateria. Ja. .dk. Nå, jamen, det, ja, okay, det, når det lyder smart, ikke, så kan det jo være svært at stave. Det er, du har ret. Vi lægger et link på... Kan du ikke det? Lægge et link på fredags? Jeg kan have mange ting. Nå ja, tak. Det ved jeg. Det gør vi. Tak for besøget. Og jeg kan også spille Michaels favoritsmag, Black Licorice. Kommer i din retning. Fredagsshowet live fra Italien.